kraftigt med den natter. Så den marker herover eller. Hvor satte du markeren hen? Det var et hus, siger du, den var inde i. Jamen, den blå marker, der er min. Så er det bare dernede? Var den nede i de hus? Ja, det var der, jeg satte markeren, jo. Okay. Hvor du? Når du kørte, du spurgte til shooting range. Ja, hvor skulle du det der? Hvis der var en marker deroppe til at starte med, lige da du sagde det, så kiggede jeg på portal, så den eneste marker, der var der, det var der. Så det var det. Jeg kraftede mig at have mig en mini. Så kommer det til at koste alt. Hov. CD. CED. Han crashed igen. Jamen jeg hørte lige skud over fra ham. Og han svarer ikke. Han skyder CD. Han er lige ved siden af dig, han er ikke det? På den anden side af vejen. Det var derfor, jeg håber, han kunne fortælle mig, om så det er du muted? Du er muted, eller hvad? What? Han løber stadig rundt, kan jeg se. Han er skyet over dig. Skype, ja, det var meget skyet. Skype dødelig. Jeg får så meget nøje på. Ja, et eller andet fuldstændig galt, ja. Er der noget galt med din PC? Ja, det tror jeg. Så skal jeg bare lige igennem alle de hus her. Var det det store røde hus, du var inde i? Jeg kan sgu ikke huske, hvordan husene stod nu her. Okay, der er et stort rødt et på den ene side. Jeg mener, det var det der, du er inde nu, ja. Nede i bunden et sted. Aha! Nede i bunden et sted? Ja. Ja, den ligger lige der. Hallo, my little friend. Så er jeg straks mere sikker. Den der er på, og den der er på. Sådan der, så er vi 30 skud i den bøsse. Bøsse? Så er jeg klar til at forsvare hele verden her. Og angribe på samme tid. Jeg kører op til laden her. Start. Og der kommer en ny cirkel lige om 2 sekunder. Yes. Jeg kører herop og laver problemer. Der er en 10-mandsgruppe herop. Ej. Det kan være lang pangfinger, han er heroppe. Lang kommer nok alle de andre. Pangdang. Pangdangfinger. Det var i hvert fald medkit her. Det var det hele værd. Pang langfinger, han er her ikke. Se det, skal vi se at komme op til... Der er nogen, der skyder. Der er nogen, der skyder der, hvor jeg lige var. Skud. Skud ned i den by, jeg lige har været i. Ja. Se det, vil du med op til Sankel? Det er du godt. Det er utroligt, jeg kan finde det. Det er vel 2 igennem nu. Var det ikke dernede, der var skud? Ja, vi kan køre det herinde i hvert fald. Ja, jeg skal også til at flytte mig. Ligger et extended sniper mag her også. Jeg tager det med. Kan du ikke bruge det? Nej, jeg har det selv lidt. Nå, men det kunne jeg godt tænke mig for. Se det, jeg holder ud for at vente. Ja. Jeg tager dig med. Kører op til Sanke. Og spørger mig, om han giver en kop kaffe. Det er i hvert fald en sniper, man. Ligger AK'et skud heroppe. Skal jeg køre helt op til dig, Sanke, eller skal jeg stoppe lidt før? Nej, jeg smider heroppe på jorden. Der er ikke nogen heroppe, der falder ud over mig. Bare kom herop. Jeg har smidt sniper mag på jorden her, hvor jeg står. Ja. Prøv at se, om jeg kan finde dig. Lige her. Ja. Prøv at se, om jeg kan finde dig. Mink. Lige her. Ja. Tog du? Ja. Yes. Vi skal sådan set bare hernede et eller andet sted. Der er ikke så, der er kun 33 tilbage, bare sikkert. Og der er folk, der skød herover lige før. Oj, der er nogen, der skyder bag os. Det er CD. Mig. Oh, helvede. Hvad nu? Jeg tror, CD han rager lidt endnu. Det lyder som en format C, det der.